Det første byggeri nogensinde på Ertholm var fæstningslægget på Christiansø, da Danmark i 1658 mistede Halland, Skåne og Blekinge til Sverige. Årene efter var Danmark i mange stridigheder med svenskerne, og derfor valgte de at bygge fæstningen. Man overvejede at renovere Hammershus, men man indså, at det ville blive for dyrt. I 1684 grundlagde Christian den 15. fæstningen på Christiansø. Det var op imod 450 mand i gang med at bygge fæstningen. Granit til at byggeriet blev taget direkte fra klipperne på øen, mens alle andre byggematerialer måtte fragtes over havet. Fæstningsanlægget bestod af store tårn, der blev bygget på Christiansø og Lilleø på Frederiksø og 6 kanonstillinger. Store tårn blev bygget som 2 tårne, det ene inde i det andet. Tårnet var opdelt i 3 etager, så det nederste rum blev brugt som opbevaringsrum, det midterste som et kirkerum, og i det øverste rum var alle kanonerne. På grund af kanonerne kunne man beskytte hele Christiansø. 4 kanonstillinger beskyttede Ertholmene fra søsiden, mens de 2 andre beskyttede syd og øst. Den 24. oktober 1808 bombarderede en engelsk flåde fæstningen, og flere fartøjer blev skadet. 7 mennesker døde, og 10 blev såret. I 1855 havde fæstningen mistet sin militære betydning og blev nedlagt.